er brug for at forsvare og udvikle en europæisk model, lyder det fra EU-kommissionens formand Jean-Claude Juncker i forbindelse med, at EU-kommissionen nu har fremlagt en foreløbig skitse over det, der skal til at blive den europæiske søjle for sociale rettigheder. Det er håbet, at EU skal blive bedre til at balancere hensynet til økonomi med hensynet til social sikkerhed for borgerne. Og helt konkret foreslår kommissionen, at medlemslandene fastsætter et standardniveau med fælles europæiske rettesnore inden for beskæftigelse og social område. Men det rejser et centralt spørgsmål for Danmark. Hvilken betydning vil det få for den danske model? Og svaren er kommet. Den europæiske søjle for sociale rettigheder skal gå hånd i hånd med den danske model. Og den nye sociale søjle vil ensrette de nationale social- og arbejdsmarkedsmodeller og være en kniv, stikke en kniv i ryggen på den danske arbejdsmarkedsmodel. Velkommen til debat de næste 25 minutter til om EU-kommissionens udspil til den europæiske søjle for sociale rettigheder og hvad den betyder for Danmark. Og dem også velkommen til Ole Christensen, medlem af Europaparlamentet for Socialdemokraterne, og Morten Løkkegaard, tilsvarende medlem, men for Venstre. Og ja, sådan inden vi starter med jeres debat, Juncker sagde jo, hvorfor kommer den sociale søjle kommer nu? Det er forslag om det. Hvorfor kommer den først nu her, hvor vi jo er i 60-året for Rom-traktaten? Jamen, jeg tror, at svaret er egentlig ret enkelt. Det har aldrig været meningen, at sådan som det oprindeligt er udformet, det her projekt, at vi skulle have en eller anden form for fælles socialt system i Europa. Så er der så sket det, at det indre marked, som jo har været en stor succes, og den fri bevægelighed, som er den grundlæggende størrelse i den europæiske ligning, så at sige, den fri bevægelighed har jo været så stor en succes, at man de sidste 10 år har fået en masse vandrende arbejdstagere, som har vandret frem og tilbage over grænserne og været med til at sikre, at det her marked fungerede godt. Men det har så også givet nye udfordringer, og de nye udfordringer har jo ført en række ting med sig. For eksempel var det jo et hovedemne i den britiske afstemning, og en af grundene til, at briterne melder sig ud af EU nu. Og jeg tror, at det har jo betydet, at man i kommissionen og andre steder har tænkt, nu må vi altså se at få styr på det sociale område, finde ud af, hvordan vi får et bedre integreret Europa på det sociale område også. Så det, jeg tror, er anledningen til, at det kommer nu. Det har aldrig været meningen fra starten, at det skulle komme. Ja, det ved jeg ikke, om jeg er helt enig med Morten Løkkegaard i, fordi at vi har jo en social markedsøkonomi. Det har Jean-Claude Juncker sagt gang på gang, både i sit embede som kommissionsformand, men også da han var premierminister i Luxembourg. Jeg kan jo huske midtvejs evalueringen af Lissabon-traktaten helt tilbage i 2006, hvor jeg var rigtig glad for hans udsagn, for det gik han også frem og så sagde, det er rigtigt, vi har markedskræfterne og det indre marked, men vi må aldrig glemme det sociale og så miljøet, altså hvor det egentlig var bygget op på tre forskellige søjler. Og det tror jeg egentlig, at Juncker han har siddet og iagttaget på sidelinjen igennem en hel del år, fordi så er det helt rigtigt, som Morten siger, at da vi så fik det indre marked med den frie bevægelighed, så opstår der nogle ting, hvor man kan se, at det sociale ikke helt er fyldt med. Det er rigtig svært i de enkelte lande at fastholde det niveau, man har på arbejdsmarkedet. Men jeg tror også, at da vi så fik den finansielle krise i 2008-2009, der kunne man rigtig se, at der var store dele af befolkningen i forskellige, specielt sydeuropæiske lande, der fik det rigtig dårligt. Deres lønninger og pension blev skåret ned, mange mistede deres job og sådan noget, at det er det, der så har fået Juncker til at stå frem med, at nu bliver vi nødt til at skal have en eller anden form for bund på det sociale område. Godt. Jeg fortsætter med dig, Ole, fordi at det, jeg sagde i starten med, havde nogle citater, og et af de citater var, at det er godt, at EU vil tage hånd om almindelige menneskers ret til at leve et ordentligt liv, men den europæiske søjle for sociale rettigheder skal gå hånd i hånd med det danske model. Prøv at uddybe, hvad I Socialdemokraterne mener om den der sociale søjle, der skal komme. Der er ingen tvivl om, og der giver jeg også Morten Løkkegaard ret i hans udsagn, at nogle af de ting, der lå i det udspil, der kom fra parlamentet, som fik bredt flertal omkring den sociale søjle, der er nogle af de ting, som vi ikke er helt så glade for fra de danske socialdemokraters side. Men da det er en initiativrapport, det er vores måde ligesom at kalde ikke et form for pres på kommissionen for at komme med noget ambitiøst på det sociale område. Så har vi også valgt at sige, at det er ikke her, hvor vi tager det store
slagsmål. Det gjorde vi i forhold til mindstelønninger, så de formuleringer, der er omkring mindstelønner, så de ligger inden for skiven af den danske model. Men der kan være andre direktiver og sådan noget, man vil lave generelt på arbejdsmarkedet, som bryder med den danske model. Men der har vi sagt hele tiden også, at det er noget, der byder sig selv, at det, der kommer i den sociale søjle, skal selvfølgelig passe ikke bare til den danske model, men til alle 28-27 landes arbejdsmarkedsmodeller. Ja, og det andet citat, det var fra dig, Monika. Og det er jo sådan, du taler om, at det vil ensrette de nationale social- og sikkerhed, arbejdsmarkedsmodeller, og at når Socialdemokraterne stemte ja til det, jamen, så kunne det, og så kaldte du det S-linjen, altså Socialdemokraternes linje, en kniv i ryggen på den danske model. Uddybe lidt mere, både hvad du selv synes, og hvad du også mener med det. Ja, det var selvfølgelig en krads udmelding og en hård sprogbrug, men det dækker faktisk over en reel bekymring fra vores side, fra min side, når det handler om det her med den danske model. Det, jeg har oplevet, efter jeg har startet her i Europaparlamentet i de sidste 6-7 år, det er, at der har været idelige forsøg fra kommissionen og andre side på at underminere den danske model, og det er der en meget bestemt grund til, fordi det er meget, meget svært at forstå for andre lande, specielt jo længere sydpå du kommer i unionen, hvordan man kan have en model, hvor man rent faktisk arbejdstager, lønmodtager og arbejdsgiver får talt sammen, rent faktisk bliver enige om, har sådan en konsensus, altså en enighedsmodel, hvor man snakker sig frem til løsningerne. Det har været en gåde for rigtig mange mennesker. Også i kommissionen, som der har været gjort utallige forsøg på at få undermineret den model, sådan at man kan ensrette systemet i Europa. Fordi det er klart, den stod på de her meget konfrontatoriske måder at håndtere arbejdsmarkedsspørgsmål på, som desværre eksisterer i andre lande, både øst og syd for os. Så da den her sociale søjle pludselig dukker op, og Juncker begynder at tale om den, der er vi selvfølgelig, som altid, meget opmærksom på fra venstre side, og i øvrigt også fra den danske fagbevægelses side, jo, utrolig opmærksom på at passe på, at der ikke er sniger sig ting ind, som kan være med til, måske ikke lige nu, men som ikke lidt længere fremme i processen, aktivt at underminere den model. Så det, der sker, synes jeg, når vi ser den her forslag til søjle blive fremlagt, er, at det bliver, om så må sige, der bliver lagt ikke selve udspillet så meget, for der har kommissionen jo af politiske grunde taget nogle hensyn, kan man godt se, og valgt at formulere sig med omhu. Men de ændringsforslag, der kommer fra en lang række politikere her i parlamentet, går altså i en retning, hvor man bare må sige, der tages ikke nogen, om man så må sige, hensyn. Og derfor har jeg været meget bekymret, og er meget bekymret for, at det her kan være en glidebane hen imod en underminering. Og jeg kan konstatere, at der er i hvert fald enig med store dele af den danske fagbevægelse, som jo konstant banker på vores dør, også hos Venstre hernede, og siger, vi ikke godt hjælpe os med at passe på, fordi vi mærker også, at vi har gjort de her konstante forsøg. Så det kan meget vel være, og jeg tror sådan set på, at det er rigtigt nok, når Socialdemokraterne, danske Socialdemokrater siger, ja, men vi er ikke interesserede i det, vi vil også bevare modellen frem og tilbage. Men det, der i virkeligheden sker, er jo, at man er jo med til at understøtte en udvikling, en glidebane. Ole? Jamen, jeg synes, det er noget vrøvl. Altså, jeg har jo siddet hernede og kæmpet for den danske model siden 2004. Jeg var parlamentets ordfører for hele Flexicurity, hvor den danske model jo for alvor, eller den nordiske model, som sådan blev lagt frem, at det var den, som man skulle prøve at se, om man kunne bruge i de forskellige lande, fordi det passede rigtig godt med at have fleksibilitet og social tryghed og sikkerhed. Det, der bare er problemet i resten af Europa, hvis vi ser bort fra de nordiske lande, og så måske Holland og lidt andre lande derinde imellem, det er, at man har helt glemt det, der hedder det sociale område. Det er fleksibilitetssiden, man kører på. Og her tror jeg, at der er en meget, meget vigtig opgave, både for de borgerlige politikere i parlamentet, men også for arbejdsgivere, der kommer fra de nordiske lande, at de bliver nødt til at fortælle deres kolleger, at det der med udelukkende at have en fokus på fleksibilitet, for at du får en omsætning på arbejdsmarkedet, og du kan hyre nye arbejdskraft og sådan noget, det er altså ikke nok. Du bliver nødt til at have det sociale område med, og det var jo det, som mange af de sydeuropæiske lande sagde nej til. Vi vil saftsuseme ikke have den der flexicurity-model, som man jo fra arbejdsgivers side i Danmark bliver ved med at komme med, at det er den, man skal indføre i Europa. Men den vil man bare ikke have, fordi arbejdsgiveren kigger kun på fleksibiliteten. Og derfor har man jo oplevet en deroute uden lige. Folk har jo fået lavere lønninger i stort set hele Europa, og det er jo det oprør, hvor jeg så siger,
det vil jeg godt være med til at understøtte, fordi det duer jo ikke, at vi har et Europa, der går i opløsning på grund af det sociale område. Så kan vi alle jo sidde med de forskellige modeller og synes, det er rart, at vi har en arbejdsmarkedsmodel, men hvis det smuldrer om ørerne på, så nytter det jo ikke noget. Så der vil jeg hellere gå ind og få indflydelse på de ting, jeg kan. Og når så der kommer reel lovgivning, så er det, at jeg siger, så skal det selvfølgelig være inden for skiven af den danske model. Ja, altså, jeg altså, for at ikke skal misforstås, eller må jeg understrege en gang for alle, vi er jo ikke modstandere af en social søjle som sådan, altså en social dimension. Altså den analyse, som Ole nu har givet i to omgange her, det deler vi jo for så vidt, at de sydeuropæiske lande er jo ikke lykkedes med at få arbejdsmarkedet, der er om, som siger, tilpasset det indre marked, sådan som man kunne ønske det. Det store spørgsmål er bare, hvordan kommer vi derhen? Fordi nu siger du selv flexicurity mange gange i dit svar her. Du må jo erkende, at de forsøg, der blev gjort fra vores side, hvis vi tager helt konkret den her lovgivning, eller det her initiativ, vi lige har stemt igennem, der var alle forsøg på at indsnige fleksibilitet og flexicurity i teksten, blev renset ud. Det vil sige, der er altså ikke appetit på overhovedet fra flertallet det her parlaments side at gå den vej, som du og jeg vil være enige om, at langt hen ad vejen vil være den model, der var at foretrække. Ja. Så vi har altså skabt os selv en situation nu, og vi aktivt hvor I jo har stemt for og aktivt bakker op om, at vi ikke sniger flexicurity, om man så må sige, og den fleksibilitet ind i de løsninger, vi ønsker nu. Og det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg forstår simpelthen ikke, at man er parat til at gå ned ad den vej. Fordi det er jo et grundlæggende spørgsmål, hvorvidt man tror på, at fleksibilitet på arbejdsmarkedet er vejen frem ad dig. Men det var et fejlskud, som man lavede helt tilbage i dag i 2006 og 2007, hvor man virkelig fokuserede på det her. Og de her sydeuropæiske lande har oplevet nu, hvor de har været omfattet af de her nedskæringspakker, besparelseshensyn i forhold til budgetterne og sådan noget, at der er blevet skåret ned på lige netop den sociale del, der ikke var noget særligt i forvejen. Og så har man styrket fleksibiliteten. Det er derfor, man i den grad vender sig imod de der flexicurity-udtryk. Og jeg har gang på gang sagt, både til arbejdsgivere og også til lønmodtagere, fordi vi har også lønmodtagere, altså LO eksempelvis, skal også i ETUC tale for den der fleksibilitet. Men så skal arbejdsgiveren også tale om den der social sikkerhed og tryghed, som man ikke har. Fordi er du ikke socialt sikker og tryg, så får du aldrig fleksibilitet for et arbejdsmarked. Fordi så er man simpelthen så nervøs for at miste sit job, eller du ikke kan klare dig til dagen og vejen og sådan noget. Det er jeg enig i, men de betragtninger, som vi forsøgte at få ind i den rapport, vi snakker om her, som lige er blevet vedtaget, de betragtninger handler jo netop om, at man forsøgte at få indarbejdet flexicurity, altså måder at angribe arbejdsmarkedet på, og få det tilpasset på. For eksempel i forlængelse af det, vi kalder, nu bruger vi en masse mærkelige ord her, men altså det, vi kalder det europæiske semester, altså den der måde at lave økonomisk styring på, de måder, vi har aftalt indbyrdes de europæiske lande imellem, at styre vores økonomiske udvikling på. Hvis man i det semester, som man kalder det, altså det forløb for at snede nogle betragtninger ind om arbejdsmarkedet og om fleksibilitet der, så vil det jo være en måde at binde de sydeuropæiske lande til en kurs, som vi ønsker, og på den måde få den fleksibilitet ind, som du siger, arbejdsgiverne i Sydeuropa ikke lever efter. Men det ville jo være en måde at gøre det på. Det stemte vi imod. Men det er hønen og ægget. Det er hønen og ægget. Hvad kommer først, Morten? Jeg siger, giv dem den sociale tryghed, så skal du få fleksibilitet over hele linjen. Ja, det er sådan, jeg ser. Ja, det hænger sammen. Det har vi jo gjort i Danmark. Hvorfor skal man ikke gøre det i resten af Europa? Jamen, det skal vi da, men det bliver på bekostning af den model, vi selv har bygget op over 100 år. Ej, det er jo det, der er frygten. Det gør det ikke. Det kan jeg garantere. Og så vil lige vende tilbage til noget, du sagde allerførst, for at fortælle det, at faktisk, at man havde den danske model med flexicurity osv., og så nærmest fra ved den dansk-tyske grænse og ned af Europa, kæmpede man for at få den model, de havde, det kunne man sige, forsikringssamfundet, kunne man også kalde det meget enkelt. Og de ville så gerne gøre, hvad de kunne for at få den nordiske model væk. Kunne man ikke omvendt sige, jamen var det ikke en idé at så tage og kæmpe for den danske model længere nede? Fordi det er jo en af de problemer, altså Dansk Arbejdsgiverforening har også udtalt omkring det her, at det er jo et problem dernede, at det er så rigidt, deres samfund på arbejdsmarkedsområdet. At man simpelthen kæmpede for den danske model. Du og Ole tog hinanden i hånden, og så kæmpede I for den danske model hele vejen ned, inklusiv alt. Jamen, det er jo præcis det, jeg siger. Ja, det er jo, jeg sidder og siger nu. Jeg sidder og siger, det vejen rundt her er jo ikke at undermedere sin egen model. Vejen rundt er at sige, vi stoler så meget på, at den model virker. Vi har set, hvor stor en succes det har været. Så det er selvfølgelig måden, at vi tager hinanden i hånden og kæmper for den her. Det er faktisk det, har jeg oplevet indtil nu i hvert fald, at vi har gjort. At man bruger alle de kraft, det er en meget, meget svær kamp. Fordi vi står ikke helt alene. Vi har jo de nordiske lande,
lande, vi har til dels Holland, som har tilsvarende modeller. Men for mig at se, at vejen frem på det her, det er jo, vi bevæger os alligevel ind i Europa nu, hvor der sker en regionalisering, altså hvor Nordeuropa, Skandinavien kommer til at skulle kæmpe sammen på en lang række områder. Vi kunne jo passende starte med den her arbejdsmarkedsdiskussion og så sige, lad os nu holde fast i, at resten af Europa kan lære af vores model. I stedet for, men Morten, i stedet det er for der, hvor du skyder forkert, at resten af jer kan lære af vores model. Kan du køre, hvordan det lyder? Skal de også lære af vores flygtningemodel? Altså, jeg siger bare, tiden er ikke til at bygge mure imellem landene, hvor vi skal holde på de modeller, vi har hver især. Det er med, at vi samarbejder om tingene. Ja. Det synes jeg også, man skulle gøre på flygtningeområdet. Jeg synes også, at Danmark måske skulle give en lille smule efter. Vi har vores egen politik, vi har vores forbehold, men derfor synes jeg godt, at vi kunne være en del af en form for fordeling af flygtninge som sådan, for at vi ikke bliver sat i bås med Polen og Ungarn eksempelvis. På samme måde her synes jeg også, jeg vil gerne være med til at sikre den danske model, men det skal være i et samarbejde, så vi sidder og drøfter, hvordan vi gerne vil have enderne til noget sammen, så vi finder den der sociale balance, som jeg synes er så fantastisk vigtig, for ellers så smuldrer Europa om ørerne på os. Det er jeg kan høre mine kolleger, det er jo så vigtigt for dem, ja, at der bliver den her bund på det sociale område, og den vil jeg ikke bremse. Nej, det er jeg sådan set enig i. Vi skal ikke bremse nogen i at gøre noget. Det, der bare handler om, det er, at det her handler om jo principper. Altså, tror vi på princippet om, at arbejdsgiver og arbejdstager kan finde ud af det i sammenhæng? Tror vi på, at et fleksibelt arbejdsmarked er bedre end en rigid lovregel? Tror vi på det? Hvis man tror på det, så bliver man jo også nødt til at insistere på i den her meget vigtige debat, at de principper bliver fastholdt eller bliver retningsgivende. Det er jo ikke noget med at bygge mure op. Det er jo ikke noget med, altså en gang imellem er det jo for så vidt okay at stå på sit og faktisk prøve med gode argumenter at få overbevist andre mennesker om, at det her det fungerer. Altså, jeg synes, vil ikke, du ikke mene at bygge mure, hvis nu alle de nordiske lande de har stemt imod den der sociale søjle? Det vil jeg godt nok mene, det er. Så tror jeg, altså så splitter vi jo det der hele filosofien i samarbejde, at vi taler sammen, finder ud af, hvordan vi kan løse tingene sammen. Nu og ikke hvor vi kommer og vil trække noget ned over hovedet. Men du blander tingene sammen nu. Vi vil ikke stemme imod den sociale søjle. Vi stemte imod, det var en rapport, som lagde 15-20% oveni det, som kommissionen foreslår. Jamen, som lagde op til ekstra lovgivning. Det er jo igen det her, hvor du samler alting ind i en initiativrapport, der ikke har noget lovmæssigt betydning, det er et signal at sende. Ja. Men det er her skal vi være ambitiøse, og det signal er jeg enig i. Præcis. Der bliver sendt et forkert signal. Det, der kom fra kommissionen, det oplægget til den sociale søjle, er vi ikke imod. De 20 principper er gode. Vi, langt hen ad vejen kommer vi også til at støtte, når Juncker fremlægger tingene. Der, hvor vi er nødt til at stå af, det er præcis, når man går ind og angriber de der hævdvundne principper, hvor man skal ind og lovgive omkring mindsteløn, hvor man skal til at ind og lave lovgivningsinitiativer på arbejdsvilkår og den slags ting. Det er jo et principielt spørgsmål. Det er ikke et spørgsmål om at vi vil bygge mure op og ikke vil samarbejde med andre. Vi kommer jo til at stemme for meget af det, men vi kommer altså til at sætte, lige præcis der kommer vi til at sætte en grænse. Og så synes jeg, at du kommer også til at svare på det spørgsmål, vi havde til at starte med. Hvad siger I til, at den danske fagbevægelse jo ikke ønsker lovgivning på det her område? Jeg har da ingen problemer med fagbevægelsen. Der er ikke en eneste, der har udtalt sig imod det, jeg har sagt på det her område. Claus Jensen har da siddet. Claus Jensen har altid har et eller andet i med CO-industri og alle de der ting. Han har siddet helt på gamle ord. Fagbevægelse, der har jeg slet ikke nogen problemer her. Tværtimod synes jeg, at arbejdsgiverne, de skal være meget, meget varsomme med at sige, at vi kan slet ikke bruge det sociale til noget hernede i Alle de fagforeningsledere, jeg har snakket med, inklusiv Claus Jensen, har vendt sig imod princippet om, at man skal lovgive på det her område. Jamen, det skal man jo heller ikke. Har man lovgivet imod et eneste sted? Ikke endnu, men det er det, der står i rapporten. Jamen, Morten, det her er jo, hvor man skal sende et stærkt signal. Der kan vi jo ikke bare stå udenfor. Hvis det var en af os, der har været ordfører, så har det set anderledes ud. Her er det en føderalist, der er ordfører for det. Så kommer det til at se anderledes ud. Men det er jo, hvor du har alle ønsker med, og hvor alle får lov til at bidrage, som så giver et kæmpe stort flertal i parlamentet. Hvor jeg synes, der jo stort set ikke rigtig er nogen, der stemmer imod, udover nationalisterne og så den ydre venstrefløj. Okay, jeg synes, den rapport var et forkert signal at sende. Jeg har ikke noget mod den sociale søjle. Lad os så bare lige få opslået det. Men jeg samarbejder om de ting, der kommer frem, for at få en form for indflydelse, også når lovgivningen kommer. Det er den måde, jeg arbejder på. Så lige vil jeg lige nappe noget, du sagde før med de der 20 principper. Det er det, som den skitsen går ud på, det man skal til at samarbejde om. At der sagde du, at vi gik ind for
og så går ud fra, at det så må være Venstre, eller i hvert fald dig som minimum. Men så kan jeg notere mig, at regeringen, der det blev taget til høring, at de faktisk nærmest kategorisk ud fra hver af de der 20 principper, at der skulle ikke nye kompetencer etablere nye mindstekrav. Ja, nye kompetencer. Ja. Men der er det vigtigt at skelne. Ja. Altså de principper, som er opnået, de principper, der vi er nødt til at være akkurat med det her. Ja, jamen, det er derfor, jeg spørger dig. De principper, der er opnået i kommissionens udspil, lægger jo ikke nødvendigvis op til, at der skal være øget kompetencer på det lovgivningsmæssige. Så når regeringen i høringssvaret går ind og siger, det skal ikke føre til flere kompetencer, så er jeg enig. Det er jo præcis det, jeg sidder og siger her. Derfor kan man jo godt være enig i, at vi skal tilstræbe, at der bliver forbedret arbejdsvilkår, at man skal tilstræbe, at minimumslønnen kommer op osv. Den slags hensigtserklæringer og målsætninger er vi jo ikke uenige i. Og det var for at præcisere, fordi hvis man tager det ene, så går du ind for, og regeringen går imod, så kunne det hurtigt komme til at fremstå. Så derfor præciseringen. Det er du ret i, men det er så ikke tilfældet. Det har vi tid til nu her. Nå, men så jo, jeg vil godt, det vi talte om, for du sagde, at du var en føderalist, der førte ord andet, og hvis det havde været en af jer to til gælder, så havde det været lidt anderledes, det var det, du sagde. var det så ikke, hvordan kommer I så videre og overbeviser, fordi det er jo meget liberalistisk tankegang, at man får lidt mere, ligesom de radikale venstre, det er jo socialliberalt. Og det er ligesom om, der er for meget liberalisme, for lidt socialt. Hvordan får man så overbevist disse, jo længere vi kommer ned i Europa? Men det tror jeg, det kommer helt automatisk, fordi jeg tror ikke på, at der kommer noget fra kommissionen, der bryder med den måde, man har set på arbejdsmarkederne på, at vi har de her 7-28 arbejdsmarkeder i EU, og de har en meget suveræn indgang til det. Men jeg tror, der kommer nogle signaler til, hvad det er, man egentlig ønsker, både i forhold til arbejdsmiljø, arbejdstager, rettigheder, kampen imod social dumping og sådan noget. Der tror jeg, der måske kommer nogle signaler, som vi så skal til at håndtere. Vi ved, der kommer nogle indgange i forhold til en vejpakke på hele transportområdet. Vi har lige haft en luftfartsstrategi, hvor jeg også tror, der kommer nogle ting for, at vi skaber og forsøger at skabe en ens ramme, så vi kan sikre en fair konkurrence. Fordi det synes jeg også er noget af det, som er ret svært i Europa i øjeblikket, at sikre den der fair konkurrence med virksomheder, som kommer på den ene eller anden måde, på grund af en europæisk lovgivning, der ikke er helt i trit med en fair konkurrence, hvis vi ser det ud fra et dansk synspunkt. Og her kunne jeg jo da også godt tænkte mig, at man måske fik lidt mere hjælp fra centrum højre og fra arbejdsgiverdelen til at sikre den her fair konkurrence, som jeg synes er så vigtig, og dermed bliver lagt nogle rammer for eksempelvis sådan et luftfartsselskab som Ryanair, eller at vi får en nye formuleringer omkring cabotagekørsel og sådan noget, der gør, at vi sikrer en mere fair konkurrence, fordi det hænger sammen, det hele på det sociale område. Jamen, det er jeg sådan set ikke uenig i. Jamen, det, som Ole snakker om nu, nemlig sektorlovgivning, som det hedder med et fint ord, altså det, at man går ind og kigger på de enkelte områder, det kan være så transport, det kan være andre steder, miljø, at man går ind og forbedrer der, det ligger inden for, om man så må sige, skiven, det ligger inden for rammen af, hvad EU-samarbejdet rent faktisk kan gøre, og som vi kan være med til at gøre noget ved. Så det tror jeg, der deler jeg analysen. Jeg tror, det kommer til at ske automatisk. Vi er jo sådan set i gang. Der tages en lang række initiativer i øjeblikket, fordi der er en bred erkendelse af, at de her ting hænger sammen. Må jeg så lige sige omkring det der, hvordan får man overbevist de her sydeuropæere om vores måde at gøre tingene på? Jeg kan bare tage et lille eksempel, som jeg kender til. Det er vores egen gruppe her, den liberale gruppe, hvor jeg da lige skal love for, at vi har de samme, temmelig friske diskussioner om, hvad der skal til, hvor nord og syd bestemt ikke er enige. For eksempel omkring den rapport, vi lige har snakket om nu. Og der er vi jo havnet i en situation nu, hvor vi er simpelthen nødt til at sætte os sammen og sige, det her går jo ikke. Vi kan jo ikke have, at folk er fundamentalt uenige om det her, fordi man grundlæggende jo ikke kender nok til hinandens systemer, for det er jo det, der er sagen. Så nu er den rapportør, som vi kalder det, altså den fyrs i vores gruppe, som han er så tilfældigvis spanier, han er blevet sat på en meget hård opgave. Han skal simpelthen finde et kompromis, og han har gået tilbage til os, som han i forvejen valgte ligesom er overhøre eller ligesom kigge bort fra, da han lavede sit bidrag til rapporten. Og nu er jeg opdraget til ham altså at sige, nu sætter du ned og lytter til de der nordboere der, og så prøver du at finde ud af, hvad er det egentlig, de mener, når de siger flexicurity og det der. Så vi har haft opfølgende møder, hvor tonen var en helt anden, skal jeg love for, end den var første gang. For nu har han altså fået at vide, at han kommer ikke til at aflevere noget, der strider i forhold til vores, den alte gruppen, altså den liberale gruppes grundholdning. Det tror jeg er en meget sund øvelse.
Kan du ikke genkende til det samme inden for jeres gruppe? Vi har akkurat det samme. Vi havde bare øvelsen også under hele arbejdet med den sociale søjle, hvor vi ikke synes, at hun lyttede så meget til de nordiske lande. Det var vi også meget sure over, men det tager vi selvfølgelig også internt. Og så kigger vi på det, der kommer rent lovgivningsmæssigt, og så tager vi den derfra, fordi der vil vi selvfølgelig også lægge meget mere vægt på, at vi skal holde fast i de modeller, vi har, fordi hvis vi ser på de nordiske modeller helt generelt sammenlignet med stort set alle de andre, så er vores nøgletal jo rigtig gode som sådan. Det skal vi jo ikke kaste over bord, selvfølgelig. Ja, det synes jeg om, den indre kamp er i gang, og så må vi se, hvad der så kommer ud af det, både fra den ene og fra den anden side. Men vi skal slutte nu. Tak til Morten Løkkegaard, medlem af Europaparlamentet for Venstre, og tak til Ole Christensen, som også er medlem af Europaparlamentet for Socialdemokraterne, og tak til seerne.